der vil jeg ønske hjertelig velkommen til Facebook-køkkenet. Der er dansk i år, og vi skal lave kransekakestanger, selvfølgelig. Der er odensemarcipan, som gælder, og vi skal der rulle ud flere af disse stængene. Det er veldig nemt at gøre selv hjemme i sit eget køkken. Det er bare at rulle i vej. Først må man selvfølgelig åbne en pakke. Den er selvfølgelig købt på ICA. Der er en nem og flot gourmetbutik, der alt kan købes for penge. Man kan selvfølgelig også rejse til Odense og selv købe sin marcipan. Sidste alternativ er selvfølgelig rationalen til egen marcipan. Man skærer så op i nemme bidder på denne måten her. Husk at vaske deres hænder før I begynder. Det er veldig vigtigt. Så ruller man sammen til den pølse. Det hedder ikke pølse, det hedder stænger. Kransekagestænger. Kransekagestænger. Det er vigtigt, at de er lige lange og ikke tykke alle sammen. Det er også meget vigtigt at holde en vis afstand. Der bruger jeg altid en fingerbredde imellem, sådan her. Så skal der steges. Der er 210 grader, 74, 95 grader her. Der skal være klar i 10-12 minutter, 74-75 minutter cirka. Der er afstand mellem alle kransekagestænger. Så er der klar. Der er varmt. Har en god og fredelig jul. Men Ivar far dog havde let, hvis han havde stået og set julemanden sådan kysse mor. Og julemanden sådan kysse mor. Julemanden sådan kysse